præstationen til hver dag. Jeg synes, det er ganske imponerende, at så mange mennesker samlet her indenfor, altså det regnet og sneet og frosset i 300 dage rundt regnet, og så sidder I nu hjemme herinde i mørket. Det synes jeg er meget, meget imponerende, det kunne lade sig gøre. Jeg håber, at mit og de andres oplæg i dag vil kunne bladre